Ah, rip, så rush han mig. Kappa. Bare kig, altså. Jeg ved ikke, sig til, når du kigger med. Kigger du med? Du er egentlig dræbt tidligere. Eller, nej, du er en bil i ødelag. Ja, derfor se, hans sten, det ligger lige der. Der er ham, den sidste, han står over med den sten derovre. Der er ingen smokes, så det ikke. Og måske det skulle lave et armor. Nå, nu må vi se, om der skal flytte til først. Rip mig, rip mig, rip mig, rip mig, rip mig. Jeg har ikke nogen sted at flytte hen, jeg har ikke nogen. 5 liv ad gangen, 5 liv ad gangen, mand! Jeg shadow play. Kom, vi skriver. Kom nu.